Der var en fyr på 68, som hed Ole, som skriver sange på dansk. Og der var en aften, han havde skrevet en sang, som rørte mig meget, meget, meget dybt. Fordi at den handler om sådan nogle totale universelle ting for mennesker, så nogle der er helt almindelige menneskelige, og sådan nogle spørgsmål, man bare ikke rigtig kan besvare på andre måder, end jeg kan bare ikke lade være med at gøre de her ting. Og så tænkte jeg, at jeg ville give et skud på at fortolke, som jeg vil lave på engelsk, og melodi, som jeg har skrevet. Jeg ved ikke helt, hvad sangen hedder endnu, men den hedder sådan her for eksempel. Should I sing? And why should I? When birds do it better, just can't stop. Just can't stop. Jeg er selv halv amerikaner. Min mor var amerikaner, og jeg har boet i USA som barn og er vokset op med amerikansk kultur i Danmark. Følte mig som en speciel person, der var barn, for jeg kom fra USA. Det var meget specielt i 50'erne i Kongens Lyngby, nede i gården. Når vi legede cowboy-indianer, så havde jeg fået fra min bedstemor og bedstefar sådan et dobbelt Colt 45 sæt, og jeg kunne lave sådan noget her. De stod bare og kiggede på mig, fordi det er simpelthen lært, det kan man, når man er amerikansk. Så kan man lave sådan noget mere, og ned igen, og sådan, du ved, og drengene, og de synes, det var fedt. Og det har jeg sådan, på en måde, det har været mig på mange måder. Og også den amerikanske musik. Den her sang, den er musikalsk, klart nordamerikansk i sin udgangspunkt, så lidt folk blues-agtig. Og den vil spille på akustisk guitar, og den skal selvfølgelig ligesom Steves. Da de drog ud med hjertet i lommen på en ven. Hvad sagde du, da de sagde fra på gaden i regn og blæst? Bum, bum, dum, dum. Du, du, du. Bye.